Hej, og velkommen tilbage til Minecraft Customs Item Mappet Diversity 2. I dag, der skal vi spille Survival Branchen, som er lige her. Det var selvfølgelig den, der var flest af jer, der stemte på i den sidste episode. Så vi skal have fat i det brune uld, og måske vi ikke får fat i det i den her episode, fordi jeg ved ikke, hvor lang tid den kommer til at klare, men nu får vi jo se. Så vi er egentlig allerede i gang, og hvis det er det samme som i Diversity 1, så skal vi skaffe nogle items, som måske kommer til at tage lidt tid, og når vi så har alle dem, så får vi egentlig bare uldet. Men nu får vi se, vi er på en ø, med en anden ø derovre, som har sådan en eller anden tingest over sig. Det der, det ligner næsten sådan en eller anden Sims-symbol. I don't know. Men jeg vil gerne lige hernede først, måske. Måske ikke skal hernede først. Okay. Jamen, så lad det bare være med. Wow. Sådan. Flæbet alligevel, altså. Så jeg vil tro, at vi nok skal derhen. Det er jo meget logisk. Jeg valgte bare at gå ned i et hul, fordi at det er åbenbart logisk for mig. Så der er en ravine der, ser det ud til. Ja. Jeg tror lige, vi skal være med at dø her, inden vi overhovedet er kommet i gang. Okay, det ser meget spændende ud, det her, ja. Vi har en survival guide. Det havde vi også i det gamle map. Jeg kan huske alt det her. Det er så fedt. Ja, okay. Så det er ligesom før. Vi skal bare spille med i survival. Skaffe de her items. Og når alle sammen de bliver smidt derned, hvorfor får vi det brune uld? Hvis jeg kunne finde noget at snakke. Godt. Det er egentlig så simpelt. Så lad os lige liste dem op, egentlig. Vi skal have anvil, cooked salmon, pumpkin pie, golden apple. Det vil jeg tro, det ikke er guard apple, I guess. Black stained glass, fermented spider eye, comparator og fire charge. Yes, det burde vi kunne finde ud af. Så det vil sige, at vi også skal smadre alle de her blocks. Okay. Vi skal ikke bruge noget med sådan nogle ting her. Wow, jeg glemmer de her ting hurtigt, kan jeg godt mærke. Okay, jamen. Jeg tror ikke, der var andet heroppe. Øj, mus. Min musen er lidt underlig nogle gange. En masse survival guides. Så det betyder simpelthen, at vi nu skal ud og have skaffet de her 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 items. Og når vi har gjort det, får vi det brune uld simpelthen. Okay, så det jeg tænker, det er, at vi nok kommer til at dele det her op i nogle forskellige episoder. Så vi ikke bare klarer det hele i en episode, hvor jeg måske cutter en del. Hvor vi så får flere episoder, som om at det var en almindelig survival let's play. Ja, fordi også i min almindelige single let's play, der cutter jeg også en del. Det synes jeg lidt, at det ved jeg ikke, det ødelægger det ikke, men jeg vil bare mene, at det andet, det giver den fulde experience af den her branch. Og det synes jeg, vi skal have med i videoen. Så lad os se, vi har stadigvæk en god 18 minutter, I don't know, deromkring, til at klare det her. Måske vi prøver at lave episoden lidt kortere, men anyways. Vi har snart en masse uld her. Måske jeg skulle have lavet en axe. Men nu er det i hvert fald næsten væk. Og det tog da også sin tid. Godt. Sådan der. Benchmarking. Vi får simpelthen også alle achievements. Vil det sige, at jeg tror altså, vi har fået nogen i den anden branch på et tidspunkt. Havde vi ikke? I don't know. Måske har han reset alle vores achievements til den her branch. Det kunne jo meget vel være. Okay, så sticks. Ja. Pickaxe. Super. Kan man bruge det der? Det tror jeg ikke, man kan bruge til tools. Så vi skal bare ned og have noget sten her. Jeg skal lige passe lidt på. Skal vi lave sådan en eller anden fancy trappe nu, når vi allerede er i gang? Det synes jeg, vi skal. Så væk med det der. Det faldt helt vejen ned. Det var ikke helt meningen. Wow, det er besværligt bare at få fat i noget sten. Okay, sten. Here we go. Vi skal bruge. Der er en eller anden gylden regel. Er det 16 stykker, man skal bruge? Det er vel sådan omkring. Er det ikke 16? Hvis vi tager 16, så burde vi kunne lave det, vi skal bruge. Vupti. Op og få lavet tools. Der ligger en sapling der. Skal vi tage den? Vi kan lige så godt gøre det. Dem parkour skills dog. okay. Mus. Hvad er der galt med min mus? Den har været meget underlig her på. Du gør den igen. Wow. Flæbet altså. Sådan. Pickaxe. Please, pickaxe og en axe skal vi også bruge her lige om lidt, så vi kan lige. Jeg kan ikke finde ud af det her med at lave smart crafting. I don't know. Og furnacen, det var den, jeg tænkte. Sådan. Det tænker jeg, det er det vigtigste.
Lad os lige få skaffet bare en lille smule mere træ. Jeg ved ikke helt, hvor meget vi skal bruge, men så vi også lige kan få sat en chest op og sådan lidt. Ja, vi skal nok også have dræbt nogle får, der var her, så vi kan få en seng. Eller skal vi vente, til vi finder noget jern, så vi kan klippe dem? Decisions, jeg ved det ikke. De er ikke særlig gode til. Sådan der. Please, tak. Chest, godt. Det her, det bliver simpelthen her, hvor vi holder til. Furnace, whoopty, endnu en sapling. Jeg ved ikke, hvorfor jeg samler dem her op. Så kan vi i det mindste plante dem igen. I don't know. Sådan. Det er ved at blive nat nu. Pumpkins, dem skulle vi bruge. Vi kan lige så godt bare lige harvest dem. Jeg kan ikke helt huske, om man laver pumpkin pie, men jeg tror også, man skal bruge æg til dem. Så hvis der er nogle æg her et sted, vil det slet ikke skade. Der er i hvert fald en del kyllinger, så det burde vi kunne finde ud af til den tid. Og der er også grise og sådan noget. Jeg ved ikke, om vi skal bruge mad. Er den på normal? Ja, okay. Ellers ville der selvfølgelig ikke være nogle mobs eller noget. Og det ville så være lidt kedeligt, når det er survival. Uden mobs. Hvorfor gør jeg overhovedet det her? Burde jeg ikke bare... jeg stopper bare med. Der er nok træ. Vi får slet ikke brug for alt det træ. Så, whoopty. Jeg havde nogle carrots, jeg havde taget derinde, så dem kan vi spise. Vi skulle ikke bruge carrots til noget, vel? Det ser det i hvert fald ikke ud til. Anyways, jeg tænker bare, at vi yoloer den her ned. Det er nat, det hele er farligt. Men vi skal bare have noget kul og noget jern, og så burde vi egentlig være set to go efter det. Så lad os bare se, hvor meget vi kan få skaffet. Der er godt nok lidt mørkt hernede. Jeg kan allerede se noget jern derovre. Åh, men det er jo fantastisk. Skulle jeg have haft mere mad med? Jeg har ikke rigtig mere mad, så det er sådan lidt noget, jeg ikke rigtig kunne gøre. Okay, vi laver lige trappen helt ned. Whoopty, og så skal jeg bare over på den anden side. Problem. Jeg gør bare sådan her. Vi kan også se en masse lava dernede. Måske vi kan spotte nogle gode ting. Noget gold, det skal vi også bruge. Til golden apple. Okay, nu er vi ved at være nede. Lige et sidste stykke stone der. Sådan. Yes, der er også en creeper og det hele. Det er lidt farligt det her, uden at have armor og sådan noget. Stronghold. What? Er det stronghold? Nej, hvad er det? Hvad er det? Okay, jeg taber bare alt det her jern lige nu. Det skal selvfølgelig også være plads til. Sådan. Jeg cutter nok en smule i det, men det er også bare for, at det ikke er alt for kedeligt. Problem. Meget mørkt. Kan vi lige lave sådan en eller anden fancy noget her? Øj, jeg skal passe på, at jeg ikke vader ud over kanten. Sådan. Monster Hunter. Creeperen. Øj, jeg troede, jeg kunne mine den ned. Skal vi, som vi kan? Bye, og der er vand. Fantastisk. Det er der altid, når jeg slår nogen over kanten. Jeg ved ikke, hvad det er med det. Sådan var det også i Hunger Games her. Forleden dag, da jeg lavede en video med det. Det er jo helt slemt. Vi skal lige passe på. I kan sikkert ikke se noget overhovedet. Så jeg må lige huske at skrue lidt op for lys i redigeringen. Der er der mega mørkt her, også for mig. Men nu får vi noget kul. Så kan vi lige lave lidt fakler, fordi jeg var sådan en idiot og smed alt mit træ op i kisten. Så de er jo meget fedt. Lad os bare lige tage alt det kul, vi kan få her. Og så behøver vi overhovedet ikke at mine det mere nogensinde igen. Og det er jo... Det kan man jo sige, det er godt, hvis vi når til det punkt. Vi skal nok ikke bruge så meget kul alligevel, så... Hvor meget har jeg nu? 17 stykker. Lige en smule mere. Det vil overhovedet ikke skade. Og så tænker jeg, at det er fint. Så skal vi på Iron Hunt, så vi måske kan nå at skaffe en anvil eller et eller andet i denne her del af Survival Branchen. Jeg ved ikke helt, hvordan den kommer til at fungere. Men jeg deler den nok bare op i nogle små afsnit, og så efter, I don't know, 3 afsnit, sådan noget af den stil, så burde vi kunne skaffe alle items. Ja. Der er i hvert fald ikke noget af det her, der er sådan virkelig svært ud at få fat i. Fire charge, der skal dræbe creepers, det gunpowder, ikke? Fermented spider, jeg kræver selvfølgelig en almindelig spider og sådan noget. Så cooked salmon, det vil sige, at vi skal med fisk og compound, så det kræver quartz. Vil det sige, at vi skal til nether? Vi skal muligvis til nether. Jamen, det gør det jo bare meget mere spændende. Kan vi lige sætte noget lys op her? Whoopty. Måske jeg burde lave en spand, så jeg bare kunne svømme hele vejen ned, eller sætte stiger op. Det er virkelig en dårlig trappe, jeg har fået lavet efterhånden. Er du sindssyg?
Måske også bare bruge YOLO den derned, og så bare lave en trappe på vejen op. Det er nogle gange lidt hurtigere, end det jeg er i gang med her. I don't know. Snupper lige noget mere jern her. Lige lynhurtigt. Hej zombie. Jeg kan høre en masse zombies herinde bag, så det vil sige, at der nok er en cave herinde. Et eller andet sted. Min mus gør det der igen. Sådan. Det var faktisk en god slet jern, der var der. Okay, jeg skal bare lige YOLO den. Nej, ikke det her. Sådan. Hvis jeg blev ved med at blive baseballet tilbage, så ville det ikke være særlig godt. Okay, vi skal den her creeper til dø. Please ikke springe i luften. Det her vand, det er virkelig dårligt. Okay, det her vand, det kan jeg slet ikke klare. Det kan mit nervesystem altså overhovedet ikke magte. Wow, det hjalp jo overhovedet ikke. Og så dropper den ikke noget. Fantastisk, super, det var jo det, jeg håbede på. Yay. Mere jern, jeg skal have fat i. Yay. Okay, lige en gang op her. Så kan vi nå det hele. Fantastisk. Der var kun lige to stykker, okay. Mere jern hernede. Jeg skal også snart bruge noget mere mad. Okay. Super. Så har vi noget jern her. Der er i hvert fald masser af jern hernede, så vi burde kunne få nok til en anden. Eller det er ikke 31 stykker, du skal bruge. Og hvis vi skal bruge en pickaxe, og måske en smule armor, så en 40-50 stykker, så har vi i hvert fald nok til det, vi skal bruge. Og det burde vi kunne klare. Det burde vi kunne. Vi er allerede oppe på 21. Det er jo meget godt. Og her har vi sådan en cobblestone generator. Det er jo meget fedt. Måske vi skal gå derop og lige tage et kig her lige om lidt. Når jeg laver en trappe deroppe af. Ja. Yeah. Tager lige en masse jern. Nu har jeg i hvert fald nok jern til en anvil og en iron pickaxe. Så vi kan få fat i guld og sådan noget. Så det er jo meget godt. Der var noget mere jern heroppe et eller andet sted. Ikke? Wow, det er virkelig sådan, man ser noget jern. Når man så kommer hen til det, så kan man bare overhovedet ikke lokalisere det. Det er lidt et problem. Okay, det var helt deroppe. Jamen, det er jo også lidt et problem. Kan vi lige gøre? Ej, vi miner os bare igennem det her. Det er lige meget. Vi skal lige udforske det her lige om lidt. Og så gik min pickaxe. Okay, så har vi et seriøst problem. Vi har faktisk et seriøst problem lige nu. Hvorfor havde jeg ikke holdt øje med det? Rolig. Okay, der er vand her. Så det er ikke så meget et seriøst problem. Og der er også mere jern der, og sådan noget. Okay, vi kan godt lige hoppe op en gang. Ja. Yeah. Please sig, der ikke er et eller andet mob, der dræber mig og skyder mod over kanten her. Så har vi også et seriøst problem. Kan vi gøre sådan her? Nej, rolig. Jeg kan ikke se noget. Alt ser fredeligt ud. Zombie derovre. Oh god, nu skal jeg lige ud i 5 mode. Sådan. Okay, den zombie kan vi godt tage ud. Ja, ja. Those sounds though. Okay, lad os lige se. Vi har ikke særlig meget stone, men kan vi sætte noget af alt det her over? Det er i hvert fald nok kul, det der. Super. Så skal vi ned og have fat noget mere. Og jeg har stadig min wooden pickaxe. Jeg er smart, jeg er. Men jeg kom i hvert fald op, og den er også meget langsom, den her. Så lad os lige lave et par pickaxes mere. Jeg skal bare lave en. Jeg vil lave to. Det er lige meget. Nu er det også allerede ved at blive dag igen. Men så gør det ikke noget, at vi ikke sov. Sig mig, er der noget i toppen af den der? Er det quartz? Den der bygning er lavet ud af quartz. Kunne det ikke være quartz i overform? Seriøst. Det magter jeg jo ikke. Okay, vi har noget jern her. Vi kan få lavet en ordentlig pickaxe også. Udover den anden vi har. Eller den stone pickaxe vi laver. Så... Ej, please. Min mus, den er virkelig under. Jeg tror, jeg skal have... Jeg kan ikke engang skifte batteri i den, når den kører trådet. Jeg har sådan en Logitech G700. Det ved nogen af jer måske, hvis I har set min computerspeks og sådan noget. Men den kan både køre trådet og trådløst, og jeg bruger den trådet. Så jeg kan ikke rigtig skifte batterier i den. Og så er det lidt et problem, når den er underlig på den måde. Der er sådan en border rundt om, det havde jeg ikke engang set. Ligesom der var i den sidste Escape Branchen. Okay, super. Vi skal bruge mad. Vi har virkelig brug for mad lige nu. Kan vi gå op og farme noget derinde måske? Det er bare mig, at der er blevet færre dyr på den her ø. Er det sådan, de
de bare svømmer væk herfra. Der var der i hvert fald nogle grise og sådan noget før. De er bare gone nu. Men super. Vi tager lige noget af alt det her. Ja, der er også sådan nogle ting her. Super. Er der noget, vi skal bruge? Det tror jeg ikke, vi skal. Så lad os lige plante igen. Boop. Carrots. Sådan. Vi skal plante mest carrots eller potatoes. Vi kan spise begge dele. Så det er egentlig i og for sig lige meget. Vi spiser vel bare dem her, og så hopper vi ned i den der mine igen. Vi skal lige have skaffet noget mere jern og have set, hvad der er inde i det der ting noget. Vi spiser også lige dem her. Lad os egentlig lige lave en bucket, tænker jeg, så vi kan samle noget vand op. Det ville egentlig være meget brugbart nede i den der cave, og så er vi egentlig klar. Så... Øj, der er masser af mobs dernede. Dem skal vi faktisk også lige ned og dræbe. Okay, vi laver først lige mobfight, og så kan vi gå ned den der underlige ting bagefter. Øj, det her det er scary. Den der været ud over. Godt. Så. Nogle af dem døde. Der er også en creeper deroppe. Gider den hoppe ud over til mig, eller... Ej, please, creeper. Så vil du ikke nok falde ned, når jeg slår dig ned? I hvert fald fjerner blokken under dig. Ej, please, hvad gør vi lige her? Kan vi... Nej, det kunne vi ikke. Okay, kan vi gøre sådan her? Okay. We are going down. Nu bliver der meget action her, drenge og piger. Er vi klar? Sådan, vi fik noget gunpowder. Super. Vi skal lige have dræbt en anden zombie her. Kom her, zombie-wo. Zombie-wo. Som man også kan kalde dem. Okay, vi tager lige noget af det her jern. Så skynder vi os op i den der grå ting, inden vi slutter episoden. Vi har ikke fået lavet så meget af den her episode. Vi har skaffet en del jern og sådan. Og så har vi ikke lavet så meget af hende. Yeah. Det er jo også det. Jeg kan godt lide starten i sådan en almindelig survival-verden. Og det her er jo også ikke en almindelig, men sådan en survival-verden. Det synes jeg altid er super hyggeligt. Og det synes jeg også, det kan være at se videoer. Så det håber jeg også, at I synes med det her. Sådan en lille mini-ting. Jeg laver da godt nok sådan en masse water skills lige nu. Jeg flytter spanden, og så... Yeah, det er fancy det her. Så kan vi lige rykke den derover. Oh, dem water skills dog. Øj. Sådan. De ser fancy ud det herinde. Hold op, dem her, de tager langt at smadre. Vi tager lige vores vand. Så crafting tables. Skal jeg ikke bruge dem til noget? Øj, what? Hej, whetstone torch. Det giver da lidt lys herinde. Øj, jeg har søgt fundet en anvil. Er det meningen, man bare skal kunne gå herind og finde den? Oh my god, så har vi lige brugt så meget tid på at skaffe alt det jern. Det mener du ikke. Øj. Fire aspect 2, just don't swim in it. Wear loot item. Cool. Hvad kan jeg helt præcis bruge den til? Vent, hvad? Den giver mig speed, når jeg holder den. Okay. Yes, Det er vel meget brugbart, I guess. Vi tager bare begge anvils, just in case. Jeg ved ikke. Nej, where we... Nej, den er damaged. Oh, nej. Ej, kunne ikke lade være med at være det, please. Og det er fancy, det her sted. Hvad er det, vi har fundet? Og hvor... Ikke fald derned. Det vil jeg råde dig til at lade være med. Der er virkelig meget iron på væggene her. Hold det op. Hvad heroppe? Bare... Øj. Kan vi lige sige boop. Sådan fancy. Vi har i hvert fald noget gunpowder. Det skal vi bruge til fire chart. Skal man ikke? Så det er jo meget godt. Okay, jeg tror der stod layers og sådan noget på det der skilt. Kan den ikke please fyre helt op til surface, den her ting? Hvor langt er der op herfra? Hvad lager vi på? 50. Skal vi ikke bare lige prøve at mine os op her? Lys. Langt om længe. Nu skal vi bare svømme hele vejen op. Det dør jeg sikkert af det her. Det er også bare professionelt, det jeg har gang i det her. Hold op. Nej, please. Sådan, tak. Vi skal bare op nu. Og så kan vi lige få smeltet resten af det her jern. Måske få lavet en anvil. Så vi da også har fået lavet en lille smule i den her episode. Yay. Så kan vi måske få udforsket det, der vi lige har fundet i næste afsnit af den her branch. Og måske få skaffet lidt flere items. Vi kan i hvert fald godt lige få lavet den der anvil, kan vi ikke?
Vi har 28 stykker. Jo, det kan vi godt. Anvil incoming. Vi skal bruge 3 iron blocks. Sådan der. De skal sidde i toppen, ikke? Og whoopty. Anvil. Ikke en very damaged anvil, men en almindelig anvil. Super. Det kan vi bare lægge herinde i kisten. Det er en af tingene streget ud. Ja, så må vi vel få kigget på resten i den næste episode, hvor vi måske også kan gå ned og få udforsket den ting, vi lige fandt her i, hen mod slutningen den her episode. Og så har vi også fundet den her, som vi kan sætte ild til ting med og få speed med. Men ja, jeg har altså besluttet mig for, at vi deler det her op i nogle små afsnit, i stedet for bare at klare det hele på én gang, så det bliver mere en almindelig survival let's play, eller man skal kalde det. Og det håber jeg da også, at I kan lide. Og I må gerne skrive, hvis I ikke rigtig synes, det er en god idé, men jeg synes, det er meget hyggeligt at gøre det på den her måde. Så det var alt for den her del af Survival Branchen i Diversity 2. Hvis I kunne lide den, må I meget, meget gerne smide et like. Tag og subscribe, hvis I ikke allerede gør det. Og smuk solnedgang i baggrunden. Kan I have det godt til, vi ses igen. Hej hej.